med boksning. Og må det ikke også denne returkamp bliver intens. Bokseren her i det blå hjørne er 23 år gammel og bokser fra Trelleborg Boxing Academy. Han går i ring til sin 15. kamp, og ellers er der ikke rigtig meget mere at sige om det. Derfor skal han ikke snydes for et bifald. Kære publikum, et kæmpe hit til det blå hjørne, Roman Rosan! Hans modstander her i det modsatte hjørne er 28 år og bokser fra Herlev Boxing i Herlev. Han bokser i aften sin 19. kamp her i Royal Arena, og han er dansk mester og landsholdsbokser. Giv ham et kæmpe bifald, mine damer og herrer, i det røde hjørne, Gustav Thorsen! Og vores kampleder er Morten Rosløg. To solide herrer, bygget meget forskelligt. Rosløg lavere, bredere, stærke ben, kan man se. Der ligger meget af slagkraften. Første omgang. Thorsen bokser oprejst bag et aktivt jab og har en hejdundrende højre hånd. Gode, fine, bløde bevægelser fra Rosløg. Bokser med et glimrende overblik bag jabbet. Fint lille stram kombination på de indre linjer, uppercut hook, og så trådte han ud. Flot hook for danskeren. Ja, det er Rosløg jo står overfor, at han skal formå at lukke distancen og komme ind på livet af danskeren. Kvæg sin kortere rækkevidde. Men så skal han altså forbi både jabbet og de hårde kontraslag fra Thorsen. Og hvordan ser du den opgave, Jimmy? Ja, det bliver svært for svenskeren, men når han er tæt på, så skal der altså arbejdes. Ingen tvivl om det. Prøv at se den dybe der, svenskeren kommer med. Og svenskeren skal tæt på danskeren. Han skal tæt på. Der kom højre hånden fra Rosløg. Han virker umiddelbart rystet, Thorsen. Han kommer op på cyklen. Flytter sig væk. Viksen er lidt af, hvad han kan, svenskeren. Tung højre hånd, der sidder ved tændingen af Thorsen. Og så længe han bokser bag jabbet, Thorsen, så er det ham, der dikterer. Det er ham, der bestemmer, hvad der foregår og hvor det foregår. Men når han står og bytter med Rosløg. Det er et dejligt jab. Så er han altså hurtigt inde på de indre linjer. Svenskeren. Her ser vi venstre hugget igen, men det var så samtidig Thorsens kropstød, der sad tungt. Der glemmer han uppercut, og dejligt at se, at han varierer så meget. Her ser vi højre hånd, der sidder højt op på hovedet af Thorsen. Og hvad skal han gøre for at lukke afstanden hurtigere? Svenskeren? Jamen, han skal jo bare rundt efter ham. Det bliver han jo nødt til at komme ind på halvdistance hele tiden. Men danskeren er jo god til at holde ham væk med hans jam. Og han skal for guds skyld ikke ind på ham.
skal bare holde sig væk, danskeren. Det bliver måske lidt for simpelt, det Roshan laver. Kun satse på tung enkeltslag for en dobbelt jab, så ind. Trolig flere finder for Thorsen der slår, undviger sig for kontra. Det er selvfølgelig nemmere sagt end gjort. Jeg synes, danskeren læser det flot. Anden omgang. Og det er klart, svenskeren skal ind i minefeltet. Og skal jo helst læse, hvad der danskeren tænker. Stille og rumpli derude, ja. Han forsøger det rigtige, Roshan. Ruller under Thorsens slag, slår venstre hugget henover, men der mangler noget timing, der mangler noget distanceforståelse. Den tager godt på kroppen, den der for svensker. Og det er herinde, han har fordelene, Roshan. Men når vi er herude, så er det Thorsens territorium. Og giver man højre hånd. Læser. Svensker, der angreb fint og krydser ned igennem midten. Gør Thorsen. Til tydeligheden har fint styr på sin svenske rival. Og lad os da lige give noget ros også. Det er et ganske fint tempo. Det er svært tempo. Ingen tvivl om det. Og det er danskeren formår også at give nogle dejlige venstre til lever og dybe. Kommer tættere på Roshan med sin slag i den anden omgang. Han havde den ene tunge højre hånd i første omgang, men han havde kommet tættere på. Men stadigvæk er det altså Thorsen, der dominerer bag jabbet. De her fine små kontraslag i det, Roshan træder fremad. Der er ikke noget bund i danskernes slag. Det er ikke sådan et, det bliver ikke en knockout-kong, det her. Ja, simpelt. Han prikker, og så kommer der et langt venstre hug fra Roshan. Skytteren røg ud. Den skal lige på plads igen. Det var ikke kun tempeskytter, men også svenske sekundans briller, der ligger ned i spanden. Ja. Altså, det kan stadig gå begge veje. Selvom danskeren bokser, så er det jo stadig svenskeren, der angriber mest. Kontrollerer det fint bag jabbet, har god variation, små lette slag, prikker, ser hullerne til kroppen og sørger for hele tiden at aktivere Roshan, så han ikke bare får lov til at gå ind og slå sine tunge bomber. Og det er det, han skal blive ved med. Det er nødt til at blive ved med, fordi svenskerne skal slet ikke tæt på. Ringen fri, seconds out, og her publikum, så skal vi have lige fald op og ringe her ved indgangen til tredje og sidste omgang. Okay. Come on.
Josh, han ved godt, at han skal satse hele butikken i denne tredje omgang, hvis han skal hive en sejr med hjem. Ja, tænker jeg også. Men du har jo ikke været helt enig med dommeren indtil videre, Jimmy. Ikke med alle sammen i hvert fald. Nej, men nu er det heldigvis heller ikke mig, der skal bøde. Sådan, ja. Smart lavet. Ja, fint lille sidestep, og så svensker på vej ude mellem tårne. Jeg er heller ikke folk til at stå og bruge en masse kræfter på sådan en mand der. Men han kvæler også sit arbejde, Roshan. Altså, han kommer for tæt på Thorsen, i stedet for at lige have den her halve skridts afstand, så han kan åbne op på halvdistancen. Ingen tvivl om det. Ligesom det egentlig gør her, men så kommer han igen lidt for tæt på. Og der kom god højhånd for Roshan. Og der ser vi igen, hvor farlig han er. Det tog lidt enkelt slag. Og så ser han pludselig ustabil ud, Thorsen. Ja, men... Men så kommer han bag jabbet, og så virker det hele. Tag på skylderen igen. Så må vi se, om brillerne også ryger den her gang. Det er også en meget god måde at få vejret på, ikke? Ja, men altså, Pule kommer lidt hårdt ved ham, Roshan. Jeg synes, han har måttet spise mange fuldtræffer på vej fremad, og han fortsætter ufortrøden. Roshan. Han kommer for tæt på. Thorsen forholdt ham. Stoppet angrebet. Han har rigtig travlt, Roshan, med gode 20 sekunder tilbage i den her kamp. Sige det hver gang, kære publikum. Vi skal lige have et kæmpe bifald heroppe i ringen til de to kæmper. Sådan skal det lyde. Vinder og hermed aftens fjerde sejr her i denne amatørkamp, der blev bokset under 92 kilo, blev med dommerstemmerne 5-0. I det røde hjørne, Gustav Thorsen! Han gjorde det rigtigt, boxede fint, fulgte strategien, lagt af
teamet fra Herlev Boxing. Og det